Hej alle sammen. I dag der skal jeg lave den her video, som jeg har været rigtig spændt på at lave. Og det er en Expectations vs Reality, som sommer ting. Så den har vi glædet os rigtig meget til at lave. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Og hvis I har lyst til at se noget af det her rigtig lækre mig, så synes jeg bare, at I skal blive ved med at kigge med. I keep having these headaches, these painkillers won't work. Dance. Let me see you move. Never felt so good. Let me see you move. Come on. Det er dejligt varmt i dag. Lys! Jeg håber, I kunne lide videoen. Det har i hvert fald taget os tid at lave den, og vi har gjort os rigtig umage med at lave den. Så jeg håber, I kunne lide den, og husk at give den et thumbs up. Thumbs up. Jeg sagde thumbs up. Husk at give den en thumbs up, hvis du kunne lide videoen. Håber jeg, I kunne. Det håber jeg, I kunne. Så ja, vi ses bare i den næste video. Hej hej. Oh baby, why?